Det er Jacob. Han laver fis med mig. Er det ikke rigtigt, Jacob? Han har bare dog med. Han har ikke ret meget personal med. Og det er kun Frank. Det er ikke dog flere her. Var det ikke Jacob? Var der egentlig flere den af? Det kan være et hus, det kan ikke Jacob. Der var mange. Skal vi få stillet, det gør? Der var mange. Ja. Hvad for noget du tænker dig? Vi er lige klar. Det er jo op og ned på den måde. Det er jo ikke.